Hej, det her det er Niklas' videodagbog. Og fra 7.000 jeg sidder i bil med Lasse. Han sidder her. Hej, sig hej. Det er Lasse. Så ved jeg det alle mine lækre fans. Ja, noget. Haps. Det kan vi godt lide. Så sidder vi her i Teknodytten. Vi er på vej mod. Og det er bare skide dejligt. Ja. Hvad har vi lavet i dag, Lasse? Ikke et skid. Der er skole. Drikker man vand? Nej. Det er godt. Jeg er en slem dreng. Ja. For at være helt præcis, ja. Så er vi ved Møllen i Aalborg, hvis I kan se den. Den kører ikke rigtig i dag. Der blæser meget. Korn, det er måske ikke lige det sted, man maler det mere. Apropos Korn, han er bager. Det kan vi ikke lide, vel? Nej, det kan vi ikke lide. Hvis vi skal være med, tømmer eller lærer. Nå, nu rykker trafikken så, som I kan se. Vi er lige i myldretiden. Nyt på alt. Og ja, se godt ud. Der er kun køre 60 her, men det er vi ligeglade med, for vi kører nemlig 65 med en Toyota. Rolla. Slut. Rundt. Vi ses næste gang, jeg sidder i Teknodytten. Hej hej.